Han kommer ud fra Langå og har Bundesliga hår. Navnet det er Philip, han er ikke noget skov. Han kører på sin cykel, kan godt lide rulle kebab. Det giver store bumser, han er ikke særlig kvik. Philip fatter ikke en skid af det, de andre kalder god smag. Philip fra Langå. Philip fra Langå. Det sorte marked nu! Og det skal være nu! Ja, ja, okay, man. Det skulle da synd, der han siger vældre. Jeg tror vist, han stod hovedet ret meget der. Altså, det var den her sin fætter, som bare... Wow. Ja, velkommen til det sorte marked. Vi køber som bodyguard. Ja, mand. Ja. Hvad koster han? Er det 2.000 kroner? Ja, det er fint der. Tak for penge. Han er rigtig god til tingene, når man er ude i byen og sådan lidt, så derude. Kan han slå? Kan han slå ihjel? Ja, du kan bare sige, at han skal fucke dem her, mand, og så tager han bare en dolk, og så dolker dem for helvede. For helvede, han er også i gang. Du skal ikke grine, mand. Nå, de to bodyguards står hjem. Okay, mand. Jeg har ikke tid til det her. Jeg har faktisk noget vigtigt fjernsynet. Kom så. Hvad fanden er det for nogle idioter, mand? Jeg købte dem på et skrotmarked for ingen penge der. Den kostede ikke en skid, mand. Hvad fanden er dig, mand? Ja. Helt sikkert der. Come on. Shit, det skulle da gangst ned til 2 andre. Jeg vil nødt til at sige det rent ud, men din fader gangster, når du siger han død. Yes. Nej! Nej, nej, nej. Åh, så. Jeg har fået en film, hvad vi så. Ja,
Den skulle hete Pum Pum Pum. Åh, hvad er den der besuge? Pum Pum. Ja, Pum Pum. Åh, Pum Pum. Ja, hey, du skylder mig forresten det der billet. Pengene? Ja. Nå, for sagen, jeg skulle lige glemme. Satan, min pung er væk! Det skulle du gerne have taget det! Ja, sku! Hvad satan? Bum, bum! Det er jeg sgu ikke helt lort. Så er det politi! Giv frem en tur på politistationen! Hvad fanden skal vi? Vi er sgu nok meget. Det er 500 en politisk fattes penge, du. Lige røvhold på dem, du. Her er din punkt. Nej, tak. Nå, vi så det. Ja. For helvede, Martin. Nej, Martin, for helvede, du er sgu da en klump. Nu? Nej, vent, jeg kan...